Inden jeg lige starter her, vil jeg faktisk gerne sige, at det her er ikke rigtig en sang. Det er faktisk mere sådan en historie-sang-agtig. Ja, ses. Vi venter. Det er det verdens kedeligste musik. Mere bass, tak. Ja, det var meget bedre. Men jeg har lige sagt, at det ikke skal være sådan der. Faktisk. Hvorfor? Det kan du købe det der! Høj musik der! Men det var bare ærgerligt. Hvad er så for det? Ja, det er musik. Det er det, du kalder for ægte musik. Jamen, det er jo det bedste musik i verden! Nej, prøv at høre det her. Ej, jeg kan ikke smække hvad for det. Ej, hvor er det ikke? Lad os gøre det. Det lyder faktisk godt. Ja, det gør det faktisk. Ja, du har ret. Er du klar? 1, 2, 3, 4. Det her er mig nu. Ikke mere bass boosted.
det her, det er mig, det er mig. Nu vil jeg egentlig bare gerne sige rigtig mange tak, fordi du så har delt den her video. Det har taget sindssygt lang tid at lave, så vi ses egentlig bare i den næste.